Jeg hedder Caroline Fibæk, og jeg har lavet en bog om kager, om raw cakes, som er super sunde desserter, uden mælk, sukker eller gluten, og så er de lavet efter raw food-principperne. Og jeg vil gerne vise, hvor let man kan lave en raw food brownie. Man tager simpelthen bare nogle rigtig lækre dadler, helst mælkehjul, for de er så bløde som overhovedet muligt. Og det er genialt, når vores sukkertrang og sliktrangen den melder sig. Og i stedet for at løbe ned i 7-Eleven og købe alt fra slikhylderne, så har jeg sådan en superfood brownie stående i køleskabet eller i fryseren. Den holder sig rigtig godt, og det er simpelthen så let at lave. Man tager sine dadler og moser og moser. Det giver også håndmuskler. Så man moser og moser, til man har sådan en rigtig god konsistens. Det bliver sådan lidt karamelagtigt. Jeg har fået flere ind i her, så vi kan lave en god stor brownie. Sådan. Så putter vi lidt kokosolie i. Sådan. Og så moser vi noget mere. Kokosolie er også rigtig godt for hænderne. Så slår man lige 2 fluer med et smæk. Se, der bliver mast og æltet godt ind i. God måde for børn også at få lidt sensorik, og børn elsker jo at rode med maden. Så skal bare huske, at de skal vaske fingre først. Så har vi sådan en god smasket dej her. Og så putter vi noget rå kakao i. Rå kakao er fyldt med antioxidanter. Det er de mest antioxidantholdige fødevarer, der findes på jorden. Og så indeholder det stoffer, som virker opkvikkende og stimulerende for vores hjerne. Og hvem vil ikke have det? Man kan også godt føle sig lettere euforisk og lykkelig, hvis man spiser meget kakao. Det indeholder også rigtig meget magnesium, så rå kakao virker faktisk muskelafslappende, ligesom magnesium gør. Kakao har været brugt igennem årtier og århundreder som naturens egen medicin på rigtig mange områder, som en del af den traditionelle medicin. Så gør det lige noget. Nu har man sådan en god kakao der her, og for at den også lige skal have lidt crunch, putter vi lidt hakket nødder i. Og ælter lidt mere. Sådan. Så skal den bare lige formes og samles. Sådan. Du kan vælge at forme den i en fin form eller en lille muffinsform. Men jeg kan altså også bare forme den med fingrene. Tør man lige sine fingre diskret, så der ikke er nogen, der ser det. Og så drysser man med lidt krymmel. Her har jeg taget noget kokosmel og farvet det med rødbedesaft. Og jeg kan også bruge så mange andre ting. I raw cake bogen har jeg blandt andet brugt goji bær, som er blendet sammen med kokosflagerne. Så bliver det orange. Men jeg synes, lysukker det er så fint. Sådan. Så er der en raw food brownie klar til at blive skåret i stykker og blive nyt.